Ja, jeg har så lidt om kondition, og kondition det er jo egentlig grundlæggende bare, hvor hurtigt man kan levere ilt, altså hvor effektivt man ligesom kan levere ilten ud til kroppen. Så derfor, når man så træner kondition og skal have en god kondition, så handler det ligesom om, hvor hurtigt altså kroppen kan udsende ilt, når man er ved at træne eller under højt pres, fysisk pres. For ligesom at, altså derfor vil grundlæggende jo en god kondition være, hvis du kan levere ilt hurtigt, så har du god kondition. Og den måde, man ligesom får en god kondition på, det er jo ved, at man ligesom opnår den her, altså det i kroppen, hvor man ligesom har brug for ilten, og hvor man så ligesom derved træner kroppen i ligesom at levere ilt. Og jo hurtigere man ligesom gør det, eller rettere sagt, jo længere tid man gør det, hvor man ligesom sætter sin krop under pres og træner, hvis man gør det regulært, så vil kroppen på et tidspunkt ligesom også begynde ligesom at avancere med det, ligesom at blive bedre til at levere ilten. Og det kan være sådan noget med løb, spurt, altså sådan nogle hvor høj intensitet, hvor man ligesom sætter kroppen under pres og ligesom skal få kroppen til at levere noget ilt hurtigt. For eksempel i floorball, hvis man ligesom er angriber der, så skal man være hurtig til, ligesom når man har bolden, og så få den op til det andet mål for at score. Eller hvis man skal give en hurtig aflevering, eller parere, eller hvis bolden bliver taget over i fjendens, så skal man være hurtig til ligesom at løbe ned i den anden ende, eller hurtigt tilbage til forsvar. Så der skal være hurtigt til ligesom at kunne komme rundt på banen. Og der vil man ligesom, altså der vil være høj intensitet, og der skal man ligesom være hurtig til ligesom at, altså kroppen skal være hurtig til at levere ilt. Og når man så spiller floorball, så hvis man skal træne konditionen til floorball, så kan det være sådan noget med spurt for eksempel, at kunne sprinte. Hvis man træner det, så vil det ligesom også ligge op til floorball. Men det kan også bare være sådan nogle øvelser, hvor man ligesom bare har hockeystaven, og bare sådan løber rundt ligesom med måske en bold, og ligesom prøve ligesom at skabe noget spil med sig selv. Og i forhold til træningsforløbet, jeg har for det meste styrketrænet i den periode, men jeg har også cyklet landevejscykling med min far, hvor det ligesom har været ikke høj intensitet, men det har været ligesom været lang tid, hvor jeg ligesom har brugt kroppen. Og jeg har også nogle gange løbet nogle ture. Men og jeg tror, altså det der med kondition, det tager jo lang tid at træne i forhold til styrketræning, som man kan tage en time, halvanden. Så kondition, det tager længere tid at træne, fordi det handler ligesom også, det er jo to vidt forskellige ting, man træner jo. Og kondition, det handler det om, at det kalder altså langtidsdistance. Ilten skal ud til kroppen, og det er ligesom det, man træner jo. Så jeg tror helt seriøst ikke, at jeg gjorde nok lige så meget, som jeg nok burde have gjort. Men også, det er bare ikke det, jeg træner primært. Det er styrketræning. Så hvad jeg fik ud af træningen, det er lidt af hvert. Jeg har jo nok generelt, tror jeg, trænet bedre kondition end før forløbet. Klart. Men om jeg har fået det bedste ud af det, det ved jeg sgu ikke, om jeg har. Det har nok været lidt en blanding af det hele, hvad jeg har fået ud af det. Men jeg synes overordnet set, var det faktisk fint nok. Der synes jeg faktisk, at jeg gjorde det okay. Ja.